Hold kæft. God dag alle sammen, og velkommen til. Jeg skruer lige ned for den her, så er der nær. Goddag og velkommen til den anden episode og den anden uge af DFNA Offseason. Er vist det, jeg har kaldt det, tror jeg. Ikke sådan super meget anderledes end titlen på Offseason før, men nu er den fokuseret på konkurrencen, så derfor hedder den det. Jeg tænker ikke, der er så meget andet, vi bare kan starte med det. Jeg har fået en ny face i den her uge. Det er første uge af den her fase. Fordi sidste episode, det var den sidste uge af sidste fase. Wow, og jeg fik ikke filmet med de lort, men det går nok. Så det er det første fase. Minder på nogle punkter meget om den sidste fase. Men det gør det normalt. Det er sådan noget som en eller anden form for fladbænk. Har jeg stort set altid haft som A-øvelse siden dag 1 næsten. En eller anden form for pull-up. Og så nogle accessory ved siden af det. Så vi har fladbænk, og den er faldet gentaget, så det vidste også noget, jeg snakker om i sidste uge. Hvor jeg snakker om, at loadsene har været lidt smule lavere, fordi antallet gentagelser var højere i sidste uge. Eller i sidste fase. Den her fase, der er de faldet lidt smule. Så vi starter med 4x6 på bænk, og der har jeg sat til 100 kg nu. Der var nok noget, der minder om 2-3 tilbage i tanken. Masse overskud. Det er første uge af den her fase, så jeg skal være en lille smule konservativ. Og så stiger vi jo, forløber. Og så videre til en ny øvelse. Jeg ved ikke helt, om jeg er fan af den her. Jeg havde siddende skulderpres med håndvægte i fasen før det. Hold kæft. Der var en raket. Så opsat der på den 29. så folk skød af. Men jeg havde dem siddende med håndvægte før. Og jeg synes sgu let, jeg fik styr på min teknik i løbet af den sidste fase. Det samme kommer nok til at ske i den her fase, så jeg har styr med min teknik i den her øvelse. Men det kan godt være, at jeg spørger Morten, om jeg kan skifte den ud, så jeg har den anden igen. For jeg synes faktisk, at jeg kommer på at skubbe nogle ret fine kilo. 26 hver hånd for et sæt af 10. Og to sæt af 7 og et sæt af 6. Det lyder måske ikke meget for nogen, men for mig er det for så meget. Specielt i håndvægte, for jeg har aldrig nogensinde været stærk i skulderpres med håndvægte. Over et bestang har været sådan, okay. Men nu synes jeg faktisk, at i sidste fase ender jeg ud med nogle ret fine kilo. Så noget nyt, der også er kommet på, som jeg faktisk lige har uploadet et Instagram-opslag. Det er, hvorfor jeg har fået high incline press på. Det skal faktisk lige sige, at den her træning lige her er en freestyle-træning. Fordi min nye fase kom om aftenen til den her. Så det her, det er ikke, hvad jeg normalt skulle lave på den her, sådan, det er ikke den reelle træning, så næste mandag til næste episode, der kan se den reelle træning. Jeg skulle lave nogle flies i stedet for, hvis jeg kunne huske helt forkert. Og så kan jeg ikke lave sådan en udtryk. Men det skal i hvert fald have flies i stedet for den her. Så det var meget fint, og så fik jeg at komme tilbage på det kort normale program, eller det rigtige program her fra den her dag. Den her dag, det er også juleaften, og der var jeg inde og træne i Enge sammen med Bo, Lukas og Martin, og det var super hyggeligt. Lukas og Bo, eller Frederik, som han reelt hedder, hedder Magni, ham kender jeg godt. Lukas og Magni har en, hvad fanden kan sige man, noget de gør hvert år på juleaften, ligesom juleaften er. Det er en tradition, der var den, skrev han. Det er en tradition, at de træner arme i rigtig lang tid hver juleaften. Det startede for 4 år siden med 8 timer samme dag. For de rigtige old school hardcore bodybuilding fans af Rich Piana, så har I måske set den video, hvor han træner arme i 8 timer. Det var det, den startede som, og nu er det blevet til en lidt mere forkortet, men lidt mere intens træning med alle mulige forskellige øvelser. Jeg tror, de lavede, op på 13-14 øvelser til både biceps og triceps, så det tog vel cirka 6 timer eller sådan noget. Og jeg træner bare min stille og rolige rier 2-3 stykker benedag. Så det var også meget hyggeligt. Og så hyggede vi os bare efter dem. Så det var bare lige en hyggelig træning, Inger. Det er meget sjovt, når jeg ser på min romansk stødløft her. Det har jeg jo snakket om før, jeg ikke føler mig lige så stærk i centret. Jeg ikke er vant til at træne. Det her, det var en af eksemplerne på det. Både squat og romansk stødløft. I squat, der synes jeg 115 for 5 føles rigtig tungt. Det er næsten 100% sikker på, at jeg ikke vil gøre i fitnessuret, samtidig med at 122,5 her for et sæt af 2 sæt af 7 sæt af 6, og så var jeg nødt til at gå ned i kilo, fordi jeg synes, det simpelthen blev for tungt. Hvorimod, hvis I ser i den anden banedag, der kommer efter her, som er torsdagen, der vil jeg se, at jeg kører 125 for nogle meget nemmere sæt.
af 8, hvis jeg ikke husker helt forkert, 6-8, og jeg har flere i tanken. Det er selvfølgelig, fordi jeg ikke har haft squat før, men det tidligere fase har jeg haft det på samme måde, hvor jeg har haft squat før den ene dag og ikke squat før den anden dag, hvor der ikke har været lige så stor forskel på de ansigtskilo, jeg har brugt. Så det er ligesom jeg snakker om før, træne i nye steder, det er jeg ikke super stor fan af, men heldigvis var det første uge, så loads er ikke lige så vigtige. Jeg skal lidt bruge første uge som en dag, hvor jeg finder de kilo, jeg skal bruge, og så arbejde videre fra dem, kan man sige. Så heldigvis var det første uge, og ikke uge 5, hvor jeg gerne skulle, man kan sige, lave den sidste progression, inden deload starter. Så også en super dejlig stående calf raise, de har her. Normalt har jeg den i Smith på denne dag. Og så sidder den på den anden, men fordi de har den her maskine, som jeg rigtig, rigtig godt kan lide, så tænker jeg bare at lave den der i stedet for. Jeg har ingen idé om, hvor mange kilo der er. Der står ikke noget på den. Så jeg skrev bare, jeg skrev 4 gange x antal gentagelser, fordi der bare var 4 af de der skiver, klodser, jernklodser, hvad man kalder dem. Og så jeg ved ikke, hvor mange kilo der er. Så videre til anden overkropsdag. Jeg skal sige, at den her video blev ekstra lang, fordi jeg faktisk var rigtig god til at filme den her uge, synes jeg selv. Lige klap på skulderen. Normalt får jeg filmet enten færre øvelser, eller jeg får skippet en dag. Mest af alt, fordi når jeg har kameraet op, så nogle gange går det lidt stærkt. Og jeg vil egentlig bare gerne træne, og jeg fokuserer på det. Det er også derfor, jeg er super dårlig til at filme ting til min Instagram. Fordi jeg egentlig hellere bare vil træne, og jeg kan ikke filme et sæt, og så samtidig have, lydødende. Det er lidt irriterende, for jeg vil hellere bare have et ordentligt sæt, end at smide på Instagram. Det skal måske prioritere en lille smule anderledes, men det må jeg finde ud af. Den her øvelse, nu fik jeg den her øvelse, der var reelt i mit program, er strict bendover eller pendlay rows med 3-1-1-1 tempo. Jeg har ikke været særlig stor fan af bendover rows eller pendlay rows i noget tid. Så jeg tænkte måske hellere, at jeg vil lave den her. Nu prøvede jeg den lige. Jeg prøvede også den anden. Det var derfor, jeg ikke synes, jeg var stor fan, og jeg gik videre til den her. Men nu prøver jeg lige den her. Den største grund, det er, at sidst jeg havde pendlay rows, der fatiggede min lower back rigtig, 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 rigtig meget. Og det er ikke skide fedt, når dagen efter skal der rumænsk stødluft. Den her, den var ikke lige så gal, synes jeg. Og jeg synes med det der greb, at det kan jeg få min albuen smule længere tilbage, end hvis jeg havde et V-greb, som man normalt, kan man sige det, vil bruge til en T-bar row. Så tempoet er stadig det samme, 3-1-1-1. Og så prøver jeg lige at se, hvordan den føles i den her fase. Den dag, der føles den rigtig fint, så jeg tror bare, jeg fortsætter med den. Tre sætter, det er 6 eller alt, jeg har til biceps. Det var bare nogle seated hammer curls. Og så har jeg overhead extensions i kablerne som en øvelse efter det. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide den her øvelse. Jeg prøver at se, om jeg kan lade være med at tage straps på til de sidste sæt. Det har jeg haft før i tiden, fordi mit greb bliver dårligere, og så går det ud over min bicepsstyrke, fordi min underarm går, hvad kan man sige, de giver op, før min bicepsreel gør. Det er lidt irriterende. Men jeg tænker måske, hvis jeg bare fortsætter at bygge med styrken en lille smule, så tror jeg ikke, det bliver så galt. Ikke jeg personligt synes, der er noget galt med at bruge straps, når man kører curls, i hvert fald ikke med håndvægte. Hvis man føler, at ens underarm bliver taget lidt ud af øvelsen, og man kan sætte fokus lidt, over, lidt mere over på biceps, så synes jeg faktisk, det er helt fint. Som så meget andet, så handler bodybuilding ikke om at være, hvad fanden simpelthen, atletagtig. Man har ikke brug for et stærkt greb, man har ikke brug for at kunne holde en håndvægt i så lang tid. Man har ikke brug for at hoppe højt, løbe hurtigt eller noget som helst. Man har egentlig bare brug for at få store muskler. Og det lyder måske lidt dumt for nogen, men hvis man gerne vil fuldstændig prioritere sin det at bygge muskelmasse, så er der nogle ting, man måske skal prioritere mere end andet. Sådan noget som grebstykke i dødeløft, eller i rumænsk dødeløft, eller i nogle andre ting, hvor hvis du havde brugt dobbelt overhåndsgreb eller over-under, så var det lidt sværere. Hvorimod hvis du brugte straps, så kunne du løfte flere kilo og sætte fokus over på dit muskelgruppe, du faktisk gerne vil træne. Yes, det lyder skide godt. Det er i hvert fald noget, jeg vil anbefale. Det er også noget, jeg siger til mine klienter. Hvis deres greb er dårligt, så brug straps, fordi fuck it. Ny øvelse. Bulgarian split squat i Smith. Og hold nu fucking kæft, hvor blev jeg øm af den her øvelse. Det er også derfor, at mine dødløft er en lille smule mærkelige. Jeg synes faktisk, det var fint, men de føles utrolig nederen, fordi mine baller, generelt i min bagkæde, inderlår, baglår, var fuldstændig smadret.
Jeg kunne godt lide øvelsen. Jeg synes faktisk, øvelsen føles rigtig godt bedre, end hvis jeg havde håndvægte. Men når jeg har håndvægte, så ender jeg med at have forholdsvis tunge kilo. Det lyder meget organ. Så ender jeg med at have forholdsvis tunge kilo hver hånd, og så synes jeg, at det går rigtig, rigtig meget ud over min balance. Morten har sagt til mig, at hvis jeg skulle gøre det med eventuelt en, eller jeg kunne gøre det med eventuelt en, så havde en meget tungere håndvægt i den ene hånd, og så kunne jeg støtte med den anden. Problemet er bare, at vi kun har op til 54 kilo i den fitnessprøve, jeg træner. Og det er ikke nok til at lave de antal gentagelser, som jeg skulle lave, før i tiden i hvert fald. Så er vi nødt til at have en i hver hånd. Det kan gå over balancen, det kan gå over øvelsen, fordi vi vil gerne træne den muskel, som vi gerne vil træne. Og der skal balancen helst ikke være en limiting factor. Så jeg synes faktisk, det er rigtig fint at lave Smith i stedet for, fordi man ikke rigtig skal tænke over, man kan sige, sin balance. Man kan egentlig bare køre, som jeg også så, hvis I gider gå tilbage. Jeg kørte sådan meget lige efter hinanden, ikke så meget pause. Vil gerne noget at begynde på noget mere, som jeg synes er rigtig fint. Og føles rigtig, rigtig, rigtig godt. Og det synes jeg bare er meget nemmere at gøre, når man gør det en Smith. Så også lateral raise of choice i den her fase bliver nogle cuffed crucifix raises, tror jeg den her øvelse hedder. Jeg har endnu til den her dato ikke fundet en lateral raise, jeg er super stor fan af. Det tætteste jeg kommer, det tror jeg er Egyptian raises, hvis I har følget Jeff Nippert eventuelt, eller Morten på Instagram eller YouTube, så har jeg måske set den. Den er også rigtig fin. Jeg er ikke helt sikker på, jeg prøvede den den dag, men jeg tænkte lige, at jeg ville prøve at gøre det med nogle cuffs i stedet for. Det har jeg set AJ Morris gøre, og det føles faktisk rigtig, rigtig godt. Det der med at tage sin underarm ud af den, fordi du ikke behøver at holde fast på noget, synes jeg faktisk er rigtig, rigtig fedt. Også hvis du løfter, det er meget kort klip, så det vil hurtigt snakke om. Skide fucking godt kørt den af. Jeg startede med at lave 157,5, kom til at lave 6 gentagelser i stedet for 5. Og så var jeg bare nødt til at gå op, fordi det var så nemt. 3 sæt af 5 efter det med RIA 3. Jeg regner med, at Dødluft kommer til at køre rigtig, rigtig fedt i den her fase. Så målet er nok at køre en 4x5 med 170, tror jeg, i slutningen af den her fase. Det tror jeg er overkommeligt, uden at gå alt for tæt på fædre i en så vanvittig fatigende øvelse, som den er. Så det er målet, tænker jeg. Og så prøver jeg at se, om jeg eventuelt kan ramme 200 ind. Hvad hedder det? Diæten starter omkring marts, hvis jeg ikke kan huske helt forkert. Det går også meget sjovt. Ikke at jeg synes, det giver super god mening at prøve efter en ny 100 Max, fordi jeg får ikke noget muskelmasse ud af det, og det fatiger en helt vildt meget. Til dem, der måske kommer til at lave 100 Max test lidt for ofte, men det får ikke så meget ud af det. Det fatiger bare rigtig meget. Så det vil jeg ikke anbefale at gøre det særlig ofte, men hvis man skulle gøre det, så ville jeg lave en plan for det, og så gøre det måske 12 uger efter, og så arbejde mod det i stedet for. Men dødluft kører rigtig fint, og det samme gør den her, som jeg snakkede om i sidste episode, tror jeg, at jeg ikke har været så stor fan af den. Men nu har jeg gjort ligesom med både gennem split squat, at jeg kører dem sådan lidt mere. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, consec. Ej, fuck det. Det kan jeg huske. Jeg prøver at slå det om. Sådan lige efter hinanden, nu så meget pause imellem, og det synes jeg virker rigtig, rigtig fint. Det jeg synes lidt har været problemet før, og det jeg har gjort rigtig meget før, det er, at jeg har så havde kommet til slutningen af sættet, så jeg har taget singles pause. Og problemet med det er, at det giver ikke så meget stimulus i forhold til, hvor voldsomt meget fatigue det opbygger. Så bare lav dem så hurtigt efter, jeg kan, uden så meget pause imellem. Så det var det. Ja, mærkelig slutning, men tak fordi I gav os med. Hej. We'll be right back.